Hvad laver I? Vi snakker om, hvordan vi kan holde fast i det, vi har lært om sprog, når vi har været på visit. Jamen her hos os, der har vi valgt, at når vi skal have noget ud i hele vores børnehave, når vi har mødt noget nyt på vores vej, her for eksempel med sprogvisitterne, jamen så deler vi det på vores personalemøde. Vi fortæller om alle de gode ting, vi har hørt, og hvad vi kan gøre. Og så går der som regel ikke ret lang tid, så pipler det frem med små idéer, og vi deler med hinanden, og hvad kan vi gøre her ved de små, og hvad kan vi gøre her ved de store. Tryllefløjten har fået rigtig meget fagligt ud af at være en del af sprogvisitterne. Jeg har haft 2 pædagoger afsted, og de har været rigtig gode til at formidle til det øvrige personale. Vi har et halvt års tid arbejdet med logbøger, og det har været rigtig godt. Hver gruppe har logbøgerne fremme, når der er gruppemøde 1 gang om ugen, hvor de lige drøfter om, hvordan går det med det, og det var det, vi ville lægge mere fokus på fra sidste gang, og er det lykkes, og hvordan kommer vi videre med det? Hvordan er processen videre med det? Vi har fået det ud af at gå på sprogvisit, at vi har udviklet et fælles sprog, og at det er gennemsyret ned igennem hele denne her organisation. Alle pædagogerne i Vedbyholmen, de ved, hvad sprogvisit og literacy står for, og de går op i det med liv og sjæl, og at det synes jeg, det har givet sådan en fælles fodslag. Erfaringer deles i relevante lokale netværk. Vi har været ude og fortælle om det i forhold til hele Hvidovre Kommune på et stort ledermøde. Og at det var rigtig, rigtig spændende at fortælle om det, og at der var stor interesse til det. Og der er et sprognetværksmøde, hvor der er nogle netværksmedlemmer, som mødes. Og der var vi op og fortælle om sprogprojektet, og hvad vi havde oplevet, hvad vi havde fået ud af det. Så der var Allinge Børnehus og også Nordstjernen og fortælle om det. Og det var meget, meget givende. Selv på den dag fik jeg noget mere med hjem, fordi de spørgsmål, der blev stillet, det var nok til lige at skubbe til, at nå ja, det kunne vi også have gjort, og det kunne vi også have gjort. Så selv hvor jeg skulle stå og fortælle om, hvad vi havde lært og hvad vi havde fået ud af det, så kunne jeg blive ved med at udvikle på det. Jamen, altså, visitmetoden, den spiller sammen med, altså rigtig godt sammen med den kvalitetsudvikling, vi er i gang med. Fordi at det handler jo rigtig meget om at skabe gode betingelser for, at børnene kan få mulighed for at udvikle deres sprog. Og det er jo både i forhold til det fysiske læringsmiljø, men det er også de samspilsmuligheder, man giver sammen med børnene. Bor en gik, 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 gik.